Vi er sådan nogle fede facts, som vil prøve at lave en ny server. Ja, vi grinede bare lige af mig. Han kan lige vise dig. World, og så start. Så nu starter du en Vi lige vil lave en ny server, hvor vi... Og jeg gør lige sådan vi starter med 7 stacks TNT og... Anton, nej. Anton, jeg ved, hvad vi skal for noget. Jeg skal bare lige have kyllinger. Det er det. Du får ikke noget. Vi skal starte helt som rigtige mænd. Okay. Fissemongol. Og du, imens kan I lige se, hvordan jeg ser ud på Skype. Ja. Med mig. Og i virkeligheden ser jeg sådan her ud. Så vi har vores egen server. Vi får ikke IP'en. Okay. Vi spawner i 003. Og nu ser han. Okay. Kommer lige ind på Skype. Hvorfor ender den ikke dit billede? Nå, okay. Nå. Og der er også køer. Dem skal vi have. Der er en ko, der går i lava. Ej, Anton! Giv mig lige kyllinger. Ja. Bare lige en hel stak kyllinger. En hel sager. Godt. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Der. Ej, Anton, det er ikke sjovt. Så er der kyllinger. Nå, men Anton, jeg skal bare lige have... Nej! Jeg skal... Vil du have mere? Det her, det er bare lige sådan, at... 21, 22, 23. Og der er også noget der på træet. Hvor lige ser alt der? Hvordan ser jeg ud? Anton, må jeg bare lige få 20 bare af. Der er masser af kyllinger der. Jamen, det er ikke dem, vi skal bruge. Vi skal flytte. Vi skal et andet sted hen. Okay. Så jeg vil gerne bare lige have... Jeg kan så meget XP. Level 41. Ja, og det var det, vi vil sige. Så moi. Det er alt. Vi starter altid med alt det XP. Det er godt at have. Okay, jeg kan slet ikke sige noget. Anton, kan du bare lige give mig 20 strusæg? Få en strusæg! Kom nu, giv mig lige 20 strusæg. Sorry, jeg kom her hos mig. Ja, jeg skal bare lige... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak. Var der. Anton, det... Der er også nogle nede i minen. Ja, kom. Okay. Jeg tager altså afsted nu. Jamen, det gør jeg. Okay. Prøv lige kigge der. Anton, kan du ikke bare lige gå i game mode 0 igen? Jo. Jeg ser udenom det. 0. Kan lige tage alt dit XP? Gør det.
Kender jeg dig? Jeg har lige gjort det. Anton! Anton! Ej, Anton, lad nu være. Anton, lad nu være. Det går fandme.